Jeg er her i dag fra ISS Jobudvikling, fordi at jeg i rigtig, rigtig mange år har arbejdet med unge, ledige unge, uddannelsesparate og aktivitetsparate fra jobcentret. Og det er en stor udfordring i dag at få givet de unge mennesker en ordentlig start på deres uddannelse og arbejdsliv. Og masser af tal viser, at der er stigninger i præstationspres, angst, stress og depression, og det er noget af det, som vi som virksomhed gerne vil gå ind og løfte et ansvar for at få nogle flere unge ind i ISS og andre virksomheder. Det gør vi blandt andet ved, at vi har en afdeling som ISS Jobudvikling, som har et bredt samarbejde med en række jobcenter, både i det jyske og her på Sjælland. Og der har vi en meget konstruktiv dialog om at hjælpe jobcenterne med at løfte de konkrete udfordringer, de har med at få ledige job. Og fordi vi har en stor virksomhed i ryggen som ISS, så er det naturligt for os at gå ind og være med til at løfte et samfundsmæssigt ansvar om at få flere ledige ind på arbejdsmarkedet på den måde. Så jeg synes egentlig, at der er en meget positiv indstilling for jobcentrene, når man henvender sig som virksomhed. Og mit indtryk er, at de meget gerne vil udvide deres netværk og deres partnerskabsmuligheder med så mange virksomheder som overhovedet muligt.